Ja, hej jer, og velkommen til min togblog nummer 17. Se, jeg spekulerede egentlig lidt i, da jeg sad sådan og kiggede på min lille bane her, hvad for et af de her lokomotiver, jeg synes, der var favoritten. Og der er jo i sandhed en del at vælge imellem. Et af dem er jo selvfølgelig, hvis vi går og kigger på de små vogne herovre, som helt klart ligger højt på min liste. Og det er også derfor, jeg har fået investeret i et par stykker af dem. Den røde her, hvor at man selv skal hæve broen ovenpå. Og herover der foregår det egentlig bare via controlleren, og så er det sat på en ekstra kanal, den del af det. Så er der jo den her 117'er, som er super fascinerende med nu med vogne på, altså faktisk tre styk. Og det er egentlig... Altså jeg nyder simpelthen at sidde og kigge på detaljerne på den. Da jeg jo ikke har nogen kæmpe bane, så er det ikke så meget den del af det, der betyder noget. Jeg kan tage en køretur med den. Jeg kan tænde for den, og jeg kan høre lyden og sådan noget på lokomotivet, og det kan jeg godt lide. Herovre på svejseren, jamen der er egentlig ikke... Altså det eneste sådan, der er ekstra, det er, at man kan sætte et kraftigere lys på, og ellers der er ikke noget lyd, men den er ultra stille, altså den siger stort set ingenting. Det er virkelig, virkelig en fin lille motor, der ligger i den her. Og man kan sådan snegle sig afsted med temmelig lav fart, vil jeg sige. Men den er super charmerende. Og det er en af de nyeste, altså den er fra Epoke 5. Og så har jeg altså valgt at køre med den her restaurantvogn bagpå. Jeg synes faktisk, det er et rigtig fedt sæt. Det må jeg sige. Nu er det ikke meningen, at jeg skulle ud og køre med den på den måde. Altså jeg vil egentlig bare lige blot trække den lidt frem, så man kan få et ordentligt kig på den. Så den kommer tilbage til Schweiz-afdelingen herovre. Beklager, hvis det er lidt rystet hele. Det er sådan lidt håndholdt her i... Det er næsten eneste måde, jeg kan gøre det på. Hvis jeg tager den her Lolo, så er det egentlig... Altså V160'eren her er faktisk et tog, der har fascineret mig temmelig meget på mange punkter, blandt andet ikke mindst lydmodulet i den, synes jeg rigtig godt om. Jeg synes virkelig, at når man sætter lyd på og begynder at køre, og altså der er ikke en masse at vælge imellem, men det bliver egentlig styret ganske fint. Jeg vil lige prøve at starte den op, så kan I prøve at høre det, og så venter jeg med at sige noget til bagefter. Sådan. Super, super fin lille lokomotiv, som jeg er begejstret for, det må jeg sige. Og nu kan det godt lyde som om, at det er så det, der ligesom trækker det hele, men det er det altså ikke. Altså, det er et andet, jeg er lige nødt til at køre frem, så I kan prøve at se det. Det er den her, den hedder 191, og den skal altså lige en tak frem, så I kan se den. Jeg synes, den er super flot lavet, altså patineret og kæmpe glæde at køre med den.
Den er virkelig, virkelig også lækker på alle mulige måder. Både når man mærker toget efter, altså vægtmæssigt og så videre, det er sådan en rigtig, rigtig gedigen udfører, det synes jeg. Jeg prøver lige at nyde patineringen her, hvis jeg lige kan holde det stille nok til det. Det synes virkelig, den er fin. Lyden på den er også i særklasse. Det har jeg vist i andre videoer, så det synes jeg ikke, jeg vil tage frem igen. Altså en fornøjelse at køre med det, det må jeg sige. Så den kunne egentlig også godt komme op og være total favoritten. Jamen, altså det er jo næsten ikke til at vælge, vel? Men vi skal heller ikke glemme de her fantastisk skønne MY'er over. Det er sindssygt fede lokomotiver. Og jeg synes lige, at jeg vil slutte min lille video af her med at starte dem op, fordi det er ganske enkelt bare super fascinerende at lytte til deres motorer også. Så jeg tror, jeg slutter af med at starte dem op, og så vil jeg prøve at køre med den gamle her. Den, der hedder 1103. Så den skal jeg lov til at futte af og ligesom takke af i videoen her. Ja, lad os bare prøve at fyre op under den. Og med dem, som fulgte den afsted, så smutter jeg igen. Så tak fordi I kiggede med. Hej hej.